Så det er det videoafleveringen af Bulbær, og til at starte med, der præsenterer vi og fortæller, hvad Bulbær den handler om. Så novellen Bulbær, den er skrevet af Anne-Marie Adit i 2006 i novellesamlingen Braviaen, og den handler om en mand, hans kone og deres adopterede barn. De var på vej ud til deres sommerhus på deres cykler, men da de ramte en sten på vejen derud, gjorde det, at drengen han fløj af og ramte en sten med hovedet og blev slået bevidstløs. De vælger så at bære drengen på ryggen af faren og begynder at gå mod sommerhusene, hvorefter manden så har nogle flashbacks til, hvordan han har været utro med sin kones søster, og ender så med at tilstå over for sin kone, at han har været utro med hende, hvor han så fortæller, at han har haft sex med hendes kones søster i deres seng, på deres gulvtæppe og andre steder i huset, og at de har gjort det i numsen. Hvor så konen blev hyldet helt ud af den og løber afsted i forvejen. Lidt senere er manden kommet hen til et sted, hvor det er, at konen står og bliver trøstet af en anden mand, hvor det så bliver til gennemgået, at den her anden mand er, hvem deres adopterede barn er navngivet efter, og at hun også har været utro med ham, med den anden mand her. Efter de to mænd, de har været ved at næsten at komme op og slås og skubbet til hinanden, fik hovedpersonen her så fat på en telefon og kontaktede en ambulance, og begyndte så at løbe hastigt, og så derefter lidt tid senere at gå ud af vejen tilbage med sin dreng, der var begyndt at komme sig efter slaget. Og lidt senere var de så på vej ud til sygehuset, hvor drengen så blev behandlet. Så har vi kompositionen, som det er en novelle. Den har en titel øverst, som er større tekst end alt andet, og så kommer hele brødteksten efter alt rigtig tekst. Teksten er spredt over 15 sider, og det starter fra side 9 til og slutter på side 23. Fortælleren er en jeg-fortæller. Det er hovedpersonen, som vi ser det hele igennem. Han, i stedet for at bruge han, eller reflektere til ham selv som han, så bruger han altid jeg. Så vi ved, det er fra hans perspektiv, og vi ved, det er en jeg-fortæller. For eksempel, så siger han, jeg tog mig i at rykke hovedet bagover med alt for stor og frygtsomme bevægelser for at se mig tilbage. Og det er et citat fra linje 1, side 1, linje 22 til 23. Og her kan vi så se, at hovedpersonen refererer til sig selv som jeg. Fremstillingsformerne er, vi har en dialog mellem konen og manden på side 6, hvor manden tilstår, at han har været konen utro med sin søster, hvor kvinden så får det her sammenbrud. Vi har også en beskrivelse på side 6, linje 41-42, hvor vi får beskrevet, hvordan barnet Sebastian klynker. Der står helt præcis, men Sebastian giver sig i det samme med små dynkende lyde. Ja. Temaet i novellen er utroskab. Den her måde, hvordan familien er en unormal familie på grund af det her utroskab, der foregår. Der står for eksempel på side 6, linje 5-7, jeg knipper din søster, som hovedpersonen siger til sin hustru, som ligesom er bevis på det her utroskab, der foregår. Og derefter kan man spekulere på, hvordan at hans kone derefter i virkeligheden også har været ham utro, altså med ham her manden, som deres barn er opkaldt efter. Og man kan på den måde spekulere på, at hun har været manden utro i længere tid, end han har været hende utro, eller det kan være en ekskæreste, som hun så kommer tilbage til. Det kan spekuleres på, men det er noget af det, der ligesom beviser temaet for det her utroskab. Oveni så skal det vise, hvordan at barnet, altså de her konsekvenser, det har for deres søn, at de har det utroskab, de har. Altså hvordan at de kan ikke finde ud af at enes omkring, hvad der skal ske, og han har slået sig meget groft, og derfor så er det faktisk et problem, at de er op og skændes over det her utroskab, fordi han får ikke den behandling med det samme, som han har brug for, fordi at forældrene skændes over noget, der ikke er lige så vigtigt som hans liv. Dog er det vigtigt, men det er ligesom den store pointe i temaet, det er, hvordan det kan gå ud. Det går slemt ud over barnet i den her unormale familie. Perspektivering. Vi har valgt at perspektivere
den her novelle til Pulp Fiction. Det har vi valgt at gøre, ikke på grund af nogen tematiske sammenhæng, men i stedet for, at der er en meget stor sammenhæng i måden, tiden den skifter på. I både Pulp Fiction og i den her novelle, der springer tiden meget. Det er som om, at du har 2 forskellige historier, der kører, som du springer imellem, hvor til sidst i historien, så får du et klart billede af, hvordan det hele det hænger sammen. Men før du er færdig med begge historier, så har du ingen anelse om, hvad der foregår. I Pulp Fiction, der har du ligesom ham her bokseren, som flygter, og du har de her to legemordere eller agenter, eller hvad de er, som er til hyre for en mand, og de har deres missioner om, hvad de skal gøre. I Bullbjerg, der starter du med ude ved, altså hvordan han snakker om sin kone, og så på et tidspunkt, der springer det ligesom tilbage i tiden, hvor der så bliver snakket om deres søn, og de 2 historier, de fletter først sammen til allersidst, hvordan, så du får i virkeligheden, så finder man ud af, det der føles som et flashback, er i virkeligheden det, der foregår i nutiden, og alt det med konen, det er så, fortiden, der bliver beskrevet og forklaret, og det fletter så det hele sammen til, hvordan han er utro med konens søster, og at hun så finder ud af det, og barnet skal på skadestuen. Og i Pulp Fiction, jamen, der har det et crossover-punkt i det, at de 2 er blevet sendt ud for at skulle slå ham der ihjel, hvor at ham den ene, han er ude på toilet og har efterladt sit Uzi-maskingevær på bordet, hvor ham bokseren, han så kommer ind, finder det maskingevær og står klar, og ender så med at skyde ham fuld af en masse patroner. Og det er ligesom de 2 historiske crossover-punkter, og på den måde så er tiden meget ens i de 2. Men tematisk har de 2 ikke rigtig nogen sammenhæng, men tiden liner rigtig, rigtig godt op i de 2 historier.